seneste år med aktioner over for gulpladebiler, hvor vi jo samtidig har kunnet konstatere folk, der laver sort arbejde i weekenderne. Og det skal vi have mere af, og det kommer vi også til at se. Tak for det. Folketinget giver nu energiselskabet DONG lov til at bygge en enorm vindmøllepark. Vindmølleparken bliver ikke bare Danmarks største, men også en af verdens største. Det er et stort tal, vi taler om. Møllerne, der skal være klar i 2012 til 2013, skal levere 400 megawatt. Det svarer ifølge energi- og klimaminister Lykke Friis til behovet for elektricitet ikke mindre end 400.000 husstande. Det er en størrelse, der glæder minister. Vi har altså voldsomt meget af vores samlede energiregnskab, og vi har også været i stand til at gøre det på en sådan måde, at vi tager højde for klimaet, vi tager højde for vores egen forsyningssikkerhed, men selvfølgelig også er der mange beskæftigelsesmuligheder inden for det her felt. Siger klima- og energiministeren. Mere præcis lyder beregningerne på 8.000 arbejdspladser, hvis byggeriet er i gang. Egentlig havde Folketingets energipolitikere ønsket sig, at flere blev interesseret i byggemøllerne. Men udbuddet fra DONG lå bunken, da den blev gjort op. Det er blevet noget dyrere end det sidste store byggeri af havvindmøller. Det var ved Rødsand. Det vil igen gøre strømmen lidt dyrere, men det må man leve med, til en radikal leder og det Vestager. Vi har fundet ud af, at prisen er i markedet i øjeblikket. Og det andet er, at selvom forbrugerne betaler lidt mere nu, så kommer det tilbage i form af lavere elpriser på længere sigt. Alligevel skal det nu analyseres, hvordan næste omgang af havvindmøller kan bygges billigere. En af muligheden er, at næste satsning bliver mindre anlæg tættere på land. Det siger Socialdemokraten Ole Hækkerup. Nu har vi jo nogle lokale projekter, Bornholms Folkepark, Majsflag, Djursland og så videre, hvor der er lokale, der kommer og siger, her kunne vi godt tænke os at prøve at lave et projekt tilsvarende Københavns Kommune har været ude for at være bæredygtig kommune. Og det er jo det, vi selvfølgelig skal starte. Sagde Ole Hækkerup til Jens Ringberg. Vindmølleparken bliver modtaget med glæde i Grenå, for Norddjursland får tilført tusindvis af nye arbejdspladser de kommende år, siger borgmesteren Jan Petersen. Grenå bliver nemlig udskibningshavn for møllerne. Det er en rigtig god dag. Hvad det ender konkret med i antallet af jobs, det tør jeg ikke blive på nuværende tidspunkt, men jeg tror, det er stort, det vi har foran os. Og vi har folk, der har brug for et arbejde, og det tror jeg, at få flere af dem. Så tror jeg også, at der er flere, der kan finde ud af, hvor skønt her at bo og samtidig arbejde. Ja, for hvad betyder det for Nordplus som område, at det bliver omdrejningspunkt for havvindmølleparken? Jamen, det betyder jo øget økonomisk aktivitet, og det betyder også øget omsætning, det betyder også øget beskæftigelse. Det betyder sådan set også, at vi får udvikling om kompetencer til at håndtere vindmøller og store anlæg, og det er også en unik chance for vores havn, som er forberedt på det her. Sagde Jan Petersen, som Bente Hansen talte med. Den medalje soldater får for at have ydet en særlig indsats for Danmark, den er intet værd med de udmeldinger, der kommer fra forsvarsministeren, mener krigsveteraner. De synes, det er grotesk, at forsvarsministeren fastholder, at veteraner selv må opsøge hjælp, hvis de har eftervirkninger af at have været udstationeret i krigsområdet. Vi har talt med en tidligere udsendelse. Her får du en medalje for det, du har lavet, og så kan du ikke have det godt. Så den medalje, den betyder ikke noget, synes jeg. Ordene kommer fra Henning Michael Grossmann, der i 1992 var i bødegrad. Han mener, det er forsvars opgave at opsøge tidligere soldater og tjekke, hvordan de har det, og ikke omvendt. Ja, det er sådan lidt, som har præcis bestemt på ind og søge hjælp. Det synes jeg er svært. Han oplevede selv, hvordan tingene skred for ham, men først flere år efter han kom hjem fra krigen. Nu skal jeg bare videre, altså, og det gik jo bare skide godt, måske det første år. Indtil det sådan, at så begyndte tankerne at komme tilbage fra tid i Jugoslavien. Og man kunne begynde at lukke sove om natten, men måske altså begynde at drikke også. Altså for ligesom at få ro og falde i søvn. Altså medicinere sig selv. I dag er Henning Michael Grossmann behandlet helt ovenpå og et godt job. Han kalder sig selv heldig og håber på mere opsøgende hjælp. Medaljerne er i hvert fald en ringe trøst. Altså nu er det så nyt nu her, men det kan jo ikke med, at vi er simpelthen nødt til at sende det hele over til forsvarsministeriet. Sagde Henning Michael Grossmann, som Camilla Vestersø Olsen talte med. USA er indirekte med til at finansiere lokale krigsherrer i Afghanistan. Når amerikanerne betaler private firmaer for at levere forsyninger til deres baser i Afghanistan, minder det nemlig ofte om beskyttelsespenge i bedste mafiastil. Når en lastbil kommer med friske forsyninger til de amerikanske baser i Afghanistan, så er den med stor sandsynlighed kun nået frem, fordi der er betalt penge til lokale stammer og militser, som kontrollerer hver sit stykke af de afghanske
Det fastslår en rapport fra den amerikanske kongres. Det private firmaer. Til formålet har amerikanerne oprettet en pengetank med næsten 13 milliarder kroner. Firmaerne skal selv betale for deres sikkerhed, og den køber de som regel af lokale sikkerhedsfirmaer, som på deres side betaler krigsherrerne for ikke at angribe dem. Og sådan kører fødekæden indtil ingen, og der slet ikke USA, har overblik over i hvis lommer pengene ender. Så amerikanske skatteydere er med til at fremme korruption i et veludbygget system af beskyttelsespenge. Det siger John Cheney, der er formand for den komité i kongressen, som havde bestilt rapporten. U.S. taxpayer dollars are being used to fund warlords and other people that are fueling corruption. Der findes alternativer til korruption, siger Jens Ringsmose, der er forsker i oprørskrige på Syddansk Universitet. Men